Først så skal vi skal lave en slangeperle i dag. Det vil sige, at vi først skal lave en sten, for vi skal have slangen til at snurre sig rundt om stenen. Så først så skal vi lave en perle, der ligner en sten, og så bagefter lægger vi slangen på. Og vi skal først varme mandrillen op. Når vi har fået en ordentlig klump på glasset, så lægger vi det ned. Godt varme kæmpe klump op. Så bobler det ikke så meget, når vi skal lave den aflang. Ja, så lægger vi det på. Lad det flyde nedover. Sådan. Og så skal vi lige have den rullet. Vi kan selvfølgelig. Så ruller vi den lidt i enamel, som det hedder. Det giver et meget skønt mønster, og så får vi den til at ligne, perlen til at ligne sten. Skal vi lige være lidt forsigtige, når vi ruller den. Godt have den lidt cylinderformet, så vi kan få plads til at lægge slangen ned over stenen. Jeg synes, det er en meget sjov perle at lave. Først synes jeg, det er sjovt at lave de her stenperler, fordi mønstret bliver jo forskelligt hver gang, og det har en fantastisk dejlig effekt, og der er sådan meget, den er meget naturtro. Skal vi se, om vi lige skal gøre lidt her med siden. Vi lavede en lille afslutning. Det er forskelligt, hvordan folk går op i at lave afslutninger. Nogle vil have det meget præcist, og andre de er sådan mere fleksible. Eller alternative, kan man kalde det. Hvis vi så gør det den anden vej, så ved en rulle drejer den anden vej, så kommer der også et specielt mønster. Hvis vi drejer modsat, eller så tager vi lige og giver den lidt på midten. Her har vi en sjov sten. Sten skal jo heller ikke være alt for nøjagtige, fordi så mister de jo ligesom det sjove i. Det skal være en sten, vi kigger på. Så kan den lige køle en lille smule af. Så skal vi have lagt. Man kan ligesom nu se, at der er et mønster, der har dannet sig her i stenen. Så skal vi have lagt slangen hen over stenen. Kan vi godt tage lidt ned for varmen her. Det ikke går alt for hurtigt. Vi skal også passe på ikke at have alt for lav varme, fordi så køler glasset ned for hurtigt, og så kan den knække. Så til hovedet. Så stille og roligt.
skal vi lige have et lille mønster på slangen. Vi har slanger jo. Og der bruger vi sådan en stringer, som jeg har lavet. Hvor man lægger forskellige glas sammen, og så ruller man det. Og skal vi have lagt på slangen. Så har vi også en lav flamme, fordi ellers kan det blive lidt svært at styre. Vi skal bare sørge for at varme glasset godt op hele tiden, så det ikke knækker. Sådan. Så skal vi lægge den her forsigtigt. Ja. Også for at varme perlen op igen. Og så skal vi have selve den der, vi lige har lagt på. Stringeren, vi lige har lagt på, den skal jo så ned og smelte sammen med selve glasset nedenunder. Gjort det nu. Og så skal vi lige have lidt ned med flammen igen, for nu skal vi have lagt øjne på. Og der skal vi være ret forsigtige med. Sådan. De her små stringers, de brænder jo meget hurtigt. Det skal jo ikke se ud til, at den her slange bliver lidt bælrøget. Men det sker der nok ikke så meget af. Og vi skal også lige have smeltet øjnene lidt ned. Så. Sådan. Og så skal vi have en tunge på. En lang tunge. Sådan. Ja, det bliver en sjov tunge. Så er perlen færdig. Så har vi lavet en slangeperle. Vi vil lige have den varme lidt godt igennem, inden vi lægger den til afkøling. Og her har vi så vores perle med vores slangeperle, der ligger og snor sig rundt om en sten. Og den kan være rigtig sød i et armbånd, eller også som enkeltsten i en perlekæde.